Der kom en soldat marcherende på landvejen. Han havde været i krig, og nu skulle han hjem. Så mødte han en gammel, ækel heks. Hun sagde: "Du har en pæn sabel og rygsæk. Du er en rigtig soldat. Nu skal du få alle de penge, du vil have." "Tak skal du have," sagde soldaten. Mon fyrtøjets kraft er soldatens vagt, og får en prinsessen til sidst. Er hundene ægte, måske er det rigtigt, at rigdom giver lykke og magt. Du skal blot kravle ned i de store træ, som du ser her ved landvejen. Dernede er tre døre. Når du åbner den første dør, ser du en kiste med en hund ovenpå. Den har øjnene så store som tekopper. Luk kisten op og tag alle de kårepenge, du ønsker. Når du åbner den anden dør, ser du en kiste med en hund ovenpå, med øjnene så store som møllehjul. Åbne blot kisten og tag alle de sølvpenge, du vil have. Når du åbner den tredje dør, ser du en kiste med en hund ovenpå, med øjnene så store som runde tårn. Åbne kisten og tag alle de guldpenge, du vil have. "Det er ikke så dårligt," sagde soldaten. "Men hvad kan jeg gøre for dig?" "Blot tag et gammelt fyrtøj med op, som min bedstemor glemte sidste gang, hun var nede i træet." "Okay," sagde soldaten og kravlede ned i træet. Mon fyrtøjets kraft er soldatens vagt, og får en prinsessen til sidst. Er hundene ægte, måske er det rigtigt, at rigdom giver lykke og magt. Ganske rigtigt. I det første værelse med kårepengene sad en hund med øjne så store som tekopper. I værelse med sølvpengene havde hunden øjne som møllehjul. Og i det tredje værelse med guldpengene en hund med øjne så store som runde tårne. Soldaten fyldte nu lommerne og rygsækken med guldpenge og huskede i sidste øjeblik at tage fyrtøjet med op til den gamle heks. "Hvad skal du bruge fyrtøjet til?" spurgte soldaten. "Det vil jeg ikke sige," sagde heksen. "Så hugger jeg hovedet af dig." Og det gjorde han og travede til byen med sine mange penge og fyrtøjet i lommen. Soldaten levede i sus og dus og fik mange venner. Men en dag havde han kun 2 skillinger tilbage. Ja, han var så fattig, at han ikke havde råd til at købe et lys. Mod fyrtøjets kraft er soldatens vagt, og får en prinsessen til sidst. Er hundene ægte, måske er det rigtigt, at rigdom giver lykke og magt. Så huskede han, at der lå en stump lys i det fyrtøj, han havde taget fra heksen. Men da han skulle tænde lyset, sprang døren op, og hunden med øjnene så store som tekopper stod foran ham og sagde: "Hvad ønsker du?" Nu vidste soldaten, at det var et dejligt fyrtøj. Når han tændte en gang, kom hunden med kårepenge, tændte han 2 gange, kom hunden med sølvpenge, og tændte han 3 gange, kom hunden med guld. Soldaten var igen rig og drømte nu om at se prinsessen. Han tændte sit fyrtøj og bad hunden med øjne så store som tekopper om at hente prinsessen om natten. Det skete, men kongen og dronningen opdagede, at prinsessen var blevet bortført. Soldaten kom i fængsel og skulle hænges. Mon fyrtøjets kraft er soldatens vagt, og får en prinsessen til sidst. Er hundene ægte, måske er det rigtigt, at rigdom giver lykke og magt. Men soldaten fik på listig vis fat i sit fyrtøj, som han havde glemt på kroen. Og lige inden han skulle hænges, bad han kongen om at ryge en sidste pibetobak. Det fik han lov til. Soldaten tændte fyrtøjet, og vupti stod alle 3 hunde foran ham. "Hjælp mig, de vil hænge mig," sagde soldaten. Straks for hundene på dommerne og kongen og dronningen og kastede dem op i luften. Og alle folk råbte: "Lille soldat, du skal være konge og have den dejlige prinsesse. Lille soldat, du skal være konge og have den dejlige prinsesse." Brylluppet blev holdt og varede i 8 dage. Og hundene sad ved bordet og lavede store øjne. Mon fyrtøjets kraft er soldatens vagt, og får en prinsessen til sidst. Er hundene ægte, måske er det rigtigt, at rigdom giver lykke.